play. Serve over. Ten interval. Got into det. Det er vigtigt at starte med alle duellerne, der du gerne spiller med. Nu får han en pause, så kommer han ind og viser overskud igen. Bare jeg opmærksom i første fire, ligesom jeg har været her. Ja, lige nøjagtigt. Der er lyst, ikke? Og så dumper du bare langt ind, som du har gjort her, men du er dejlig langt fremme. Okay? Du skal være hård på de første fire. Serve's over. 14-11. Serve's over. 15-12. Good shot. Thank you.
Service over. 13. 15. Hang on, quick towel. Service over. 15-18. Team 15.
20. Match point 15. Won by Janne Jorgensen, 28-26, 21-15. First game, won by Takuma Ueda.
match won by Chu Jiachen, 14-21, 21-9, 21-17.